jeg er fra The iOS Help TV, og jeg er her for at vise dig, hvordan du jailbreaker iOS 4.3.3. Og det første du skal gøre, det er at være sikker på, at du kører på 4.3.3. Det gør du ved at gå ind i indstillinger, generelt, om, og så gå ind om, og så ser du den hernede, hvor der står version. Der ser du, om du kører på 4.3.3, og hvis der ikke står det, så vil du ikke lykkes. Og efter det, der går du ind i Safari, og i Google søgebaren, der skriver du jailbreak me, og søger, og så trykker du på det første link du ser der, og efter det, når du kommer ind på siden, trykker du på free-knappen, og så derefter trykker på install. Og når Cydia er færdig med at installere, så åbner du så Cydia og trykker på user og lader den færdig installere. Remember to rate, comment and subscribe, and if you have any questions, ask them in the comment section or on my website, ioshelp.weebly.com. The link will be in the description down below.